Velkommen til History Slam. History Slam er afslutningen på et formidlingskursus for historiestuderende på Syddansk Universitet. Kulminationen på kurset foregår på caféen bag mig, hvor studerende skal præsentere selvvalgte emner. Vi skal nu høre Rune Emil Hjelmbjerg Schmidt fortælle om ferieparadiset DDR. Jeg vil i dag tage med på en rejse. En rejse tilbage til den kolde krig. En rejse til 1970'ernes DDR. Vi skal tilbage til en tid, hvor den kolde krig nærmest syntes forsvundet. Syntes, at det var noget, der hørte fortiden til. Vi skal tilbage til en tid, der for os i dag synes fyldt med paradoxer. Det er et absurditeternes årti. Vi tager tilbage til ferieparadiset, det det er. Min fortælling starter i Harzen, Tysklands naturskønne hjerte, der ud over sine maleriske udstrakte skove, sine knejsende bjergtinder, middelalderbyer og bloksbjerg også udgjorde det idylliske grænseland mellem de to Tysklande, mellem DDR og mellem Vesttyskland på den anden side. Det er et grænseområde, der eksisterede mere end 40 år fra 1949 til 1990. Den danske avis aktuelt berettede i 1975, at den bedste del af Harzen ligger i Østtyskland. De danske avislæsere de fik vidshed om de herligheder og de tilbud, som DDR havde tilbydet som, som turistland. Der blev ikke sparet på tillægsordene, og landet blev beskrevet som både spændende, eksotisk og ja, endda venligt. Vi må i dag spørge os selv, hvad fik pressen til at se et, et så anderledes billede end det, vi har i dag? Hvad fik pressen til at se et solbeskinnet Hartsen Ja, det spørgsmål vil jeg lade hænge lidt i luften, og så vende tilbage til min, til min fortælling. Se, de danske læsere blev ikke blot præsenteret for det andet Tyskland, for Vesttysklands lille, forkølede nabo i øst. Nej, de blev præsenteret for et bedre Tyskland. Det østlige Harzen var lidt flottere og lidt grønnere. Ja, det var nærmest et østtysk Schweiz. Østberlin var lige så moderne som nogen anden metropol, og kulturen, ja, ja, den var jo på højde med, eller ja, end dog over den, vi kunne finde i Vesttyskland. Artiklen roste østtyskerne for deres imødekommenhed, det gode, solide tyske køkken og de velforsynede butikker. Alt i alt blev der tegnet et yderst positivt billede af DDR som land og som feriemål. Jeg har ingen spor af den hårde koldkrigsretorik, vi ellers finder og som ellers præger vores syn på den kolde krig og på DDR. Jeg ja, sammenlignet med det billede, vi har af det, ja, så skulle vi nærmest tro, der ikke var tale om samme land. Historien om DDR efter murens fald har jo været præget af fortællingerne om det grusomme stasi, om diktatur, om spionage. Det er fortællinger om afsavn og længsel efter vestlige værdier og vestlige forbrugsgoder i det hele taget en grå og trist og ret så grusom fortælling. Det kan måske netop derfor undre os i dag, at vi, når vi kigger tilbage, hvor, hvor modsætningsfyldt forholdet egentlig var til vores naboer i Øst. Det er netop også derfor slået mig, når man kigger på forholdene i 1970'erne, hvor relativt nemt det egentlig var for danske turister at rejse til og rejse rundt i DDR. Ja, landet havde hårdt brug for vestlig valuta og goodwill ud så, så, landet åbnede op, ja, mere af nød end af lyst, ud og tillod øget turisme. Det, det kan også spores i flere af tidens rejsesektioner, hvor vi finder andre fantastiske overskrifter. Vi finder overskrifter som campingturister får det lettere i DDR og DDR-store byer, hvor turister aldrig kommer og min yndlings DDR forvandler brunkålslejre til ferieområde. Hvordan det så ind har set ud. Alle vidner de om en form for øget tilgængelighed. Ja. For Østtyskeren i den smukkeste del af Harzen, ja, der så det unægteligt lidt anderledes ud. Det øh, er ikke helt de skønmalerier, vi møder, som vi finder i pressen. Grænsen var en uoverkommelig festning af beton og pigtråd, vagtårne, landminer, selvskydende apparater, af vagthunde og utallige grænsesoldater. Ja, der var tale om gigantisk stål- og betonkonstruktion, smidt ned i det ellers så i dyliske landskab. Det var, hvad vi kunne på moderne dansk kalde en øjenbæ af dimensioner. Det var direkte forbundet med livsfar for østtyskeren at krydse eller blot nærme sig grænseområdet uden regimets tilladelse. Østtyskerne var under konstant overvågning, de var udsat for massivt sindelægskontrol. de var i det hele taget fanger i deres egen stat. Derfor kan det i dag også synes mærkeligt, at danske, Avis, at danske aviser i 1970'erne åbenbart var mere interesserede i at sende læserne på ferie i DDR, end at skrive om de åbenlyse fejl og mangler og den åbenlyse øh, undertrykkelse, der fandt sted. I det, det er. <tryk> Hvad skete der? Hvad fik pressen til at se det solbeskinnede hartsen frem for en befæstet grænse? Så det er mit hovedspørgsmål her. Jeg tror, at årsagerne til dette skal findes i 1970'ernes internationale politiske klima. 1970'erne er, som vi ved, en tid fyldt med paradoxer. Det er en tid fyldt med nye politiske toner. Det er i det hele taget en ny tid. Forholdet mellem Østblokken med Sovjetunionen i spidsen på den ene side og USA i spidsen for Vesten på den anden side, ja, det var langsomt forbedret gennem 60'erne og 70'erne og kulminerer så i, 1900 og, i midten af 70'erne med indgåelsen af en lang række internationale aftaler, som åbner op for afspænding, for samarbejde og for anerkendelse af menneskerettigheder osv. Det vil jeg ikke komme ind på her. Men hvorfor Tyskland? Ja, det tyske område har siden afslutningen af 2. verdenskrig været skueplads for spændingerne mellem øst og vest. Det var her, at den ideologiske kampplads var. Det var her, at supermagterne udkæmpede deres kamp om de europæiske hearts and minds. Og interessen for det tyske område var derfor naturligvis stor. Det er, hvad kan man sige, for den danske offentlighed var DDR spændende. Det var, der var tale om en fjende. Og det var også et område, som, som var hjemsted for en række dramatiske internationale begivenheder i 50'erne og 60'erne. Der var de utallige øh, hvad kan man sige, problemer i det delte Berlin. Der var arbejderopstande. Der var den massive flygtningestrøm fra øst mod vest. Og i det hele taget var der social og politisk uro i området. Men det var dog ikke kun ude i den store verden, at øh, der skete politiske forandringer. Også mellem de to Tysklande skete der noget. Det er en to nye dimensioner forholdet. Den vesttyske kansler Willy Brandt, ja, han søgte at åbne op for forholdet mellem de to Tysklande gennem sin såkaldte ostpolitik eller østpolitik på dansk. Øh, problemet var, kan man sige, at Tyskland aldrig havde anerkendt Vesttysk, eller Østtyskland som, som selvstændig nation, og det besværliggjorde selvfølgelig sammeksistensen, for ja, øh, naboen eksisterede jo, og man kunne ikke undgå at tage stilling til den, men det gjorde man ikke officielt, så der var jo visse problemer her. Brands middel til at øh, forændre situationen var, hvad han kaldte, vandel durch annæring, eller forandring gennem tilnærmelse. Det var et forsøg på at åbne op for dialog, og et forsøg på at åbne op for samarbejde. Og det lykkedes også. 1973 for eksempel, der anerkender Vesttyskland langt om længe DDR som selvstændig nation. Og herefter så sker der en opblødning i forholdet, og kort tid efter Vesttysklands anerkendelse af DDR, ja, så følger Danmark trop. Ja, nu har vi fået løst det tyske spørgsmål, så spørgsmålet om, hvorvidt eh, der kunne og skulle være to Tysklande på, på tysk jord, altså side om side. Og hermed så forsvinder interessen for Tyskland også, og for Østtyskland i særdeleshed også fra, fra pressen. Øhm, derudover så ser vi også at de internationale spændinger mellem østblokken og vestblokken, ja, de rykker andre steder hen, eksempelvis til Vietnam. Altså tysk, det tyske område er simpelthen ikke længere så interessant som det har været. Spændingerne er løst. Det er også en periode hvor samhandlen den stiger. Ikke ikke eksplosivt, men øh, vi ser der er sådan en øget samhandel mellem for eksempel Vesttyskland og DDR, mellem Danmark og DDR. Og det er i det hele taget en tid, hvor forholdet er i bedring. Lad os vende tilbage til foredragets udgangspunkt. Lad os vende tilbage til ferieparadiset DDR og tilbage til den østlige, det østlige Hartsen. Ja, vi kunne jo ret hurtigt slå fast, at DDR ikke var et ferieparadis. I hvert fald ikke, hvis vi tager højde for de faktiske forhold langs grænsen. Ja, vel, det var da billigt, kunne man indvende. Men øh, ja, det var billigt, det var ene alene på grund af, at det var et falitbo. På det her tidspunkt havde DDR spillet økonomisk og politisk falit. Det var simpelthen et spørgsmål om at få kapital ind i landet, der gjorde, at man åbnede op. DDR var et, som jeg har sagt flere gange, et undertrykkende diktatur. Og øh, i forsøg på at opnå anerkendelse, et bedre image, og som sagt den vestlige valuta, ja, så åbnede man op udadtil. Selvom regimet gjorde alt, hvad det kunne for, at, øh, for at, at, at få et positivt billede af sig selv, for at bringe et billede til os af DDR som et ferieparadis, ja, så må vi jo sige, at den strategi lykkedes ikke rigtigt. Vi står ikke tilbage i dag med et billede på vores net her af DDR som det her skønne ferieparadis. Vi kan ikke rigtig andet end trække på spilbåndet og ryste lidt på hovedet. og tænke, at det er naivt, og det forekommer lattervækkende. Men jeg tror ikke, at, at, grunden til det positive billede, som vi finder i pressen, at det skyldes øh, naivitet. Og jeg tror, at som sagt, det skyldes det faktum, at tiden var en anden. Det kan virke mærkeligt på os i dag, må vi indrømme, at fjendebilledet måske ikke var 100% stabilt når det internationale forhold, det var bundfrosten, ja, så gravede pressen skidt frem om Østblokken og om DDR. Når det var i bedring, ja, så ser vi, så ser vi det solbeskinnede Østlige Hartsen. Vi må da huske på, at der var taler om en nabo, som det ikke var helt nemt at blive klog på. Det var en nabo, som selv i 1989 ikke rigtig så ud til at ville forsvinde forløbigt. Ja, sådan så det ud med hele Østblokken. Artiklerne er måske snart derfor udtryk for en form for realisme eller en form for anerkendelse af de faktiske forhold, en form for pragmatisme, lidt af la, lad os nu få det bedste ud af forholdet, og lad være med at rive dem alt for meget i næsten med de øh, brud på menneskerettigheder osv. Og kan vi tjene lidt penge på det samtidig? Ja, så er det måske ikke så skidt endda. Og hvilket så medfører, at vi ser de her lidt positive. Er lidt lattervækkende rejseskildringer, som jeg har berettet om. Jeg synes, det viser, at historien ikke er sort-hvid. Det viser, at fjendebilleder ikke er stabile, og det viser, at vi ikke altid kan, hvad man sige, processere vores forståelse af fortiden over på fortiden selv. Vi er nødt til at forstå den kontekst, vi undersøger. Det var hvad jeg havde at fortælle jer.